Velkommen til denne træningsvideo. I dag vil jeg vise dig de generelle indstillinger i Digital Sales Assistant og hvad der er vigtigt at vide om dem. Så snart jeg har logget ind på DSA, kommer jeg til Digital Sales Assistant startside. Hvis jeg har administratorrettigheder, vil jeg se et tandhjulsikon i øverste højre hjørne af værktøjslinjen. Hvis vi klikker på den, vises en rulleliste, hvor vi vælger fanen generelle indstillinger ved at klikke på den. Nu er vi i DSA-indstillingerne. Under generelle indstillinger kan vi indstille virksomhedens logo, navnet på den viste salgspris og de forskellige produktsorteringsmuligheder, som vi ønsker. Vi kan også bruge knapperne nedenfor til at angive, om vi ønsker at vise salgsprisen og den vejledende udsalgspris i Digital Sales Assistant. Der er også en knap ved navn Arve, som gør det muligt at videregive alle forskellige indstillinger til datterselskaber. Hvis denne knap aktiveres og gemmes af en administrator i moderselskabet, overføres de valgte indstillinger til alle datterselskaber, der er under moderselskabet i virksomhedshierarkiet. Det betyder, at alle datterselskaber nu har de samme generelle indstillinger som moderselskabet. Her er det vigtigt at bemærke, at disse indstillinger nu er faste og ikke længere kan ændres af en medarbejder uden administratorrettigheder for datterselskabet. Hvis virksomheden ikke har nogen datterselskaber, behøver knappen Arve ikke at blive aktiveret, og de nye indstillinger gælder kun for moderselskabet. Nedenfor ser vi kurvindstillingerne. For indkøbskurvens indstillinger kan du beslutte, om PDF download og funktionen Mit valg skal være aktiveret eller ej. Som i de generelle indstillinger ovenfor findes der også her en knap til arv, som arver indstillingerne for indkøbskurven. Knappens funktioner er de samme som for knappen Arvelighed i generelle indstillinger. I indstillingerne for indkøbskurven kan du bruge afkrydsningsfelterne til at vælge, om der skal vises rabat, priser eller indkøbskurvens samlede beløb i indkøbskurven. Hvis du ikke ønsker dette, kan du blot fjerne fluebenet fra feltet ved at klikke på det. Du kan også aktivere eller deaktivere muligheden for PDF download af favoritlisterne og overførsel af listerne efter behov. Du bør dog følge de respektive instruktioner i infoboksene. Du kan vælge de lister, der skal arves direkte i afsnittet Favoritlister. Det er vigtigt at bemærke, at alle indstillinger skal gemmes. Dette kan gøres ved hjælp af knappen nederst til højre på skærmen. Og nu er alle vores indstillinger gemt. Dette var træningsvideoen om alle de generelle indstillinger, der kan foretages. Jeg håber, du har nydt den, og at den hjælper dig med at opsætte din egen digitale salgsassistent.